Hej alle sammen og velkommen til den her video. Undskyld. I dag skal vi spille Bloxfruits, og hvis I kigger på level, har jeg levelet op til level 1468. Og som sagt, så skal jeg spille og level op, og så er jeg stadig med 2 millioner. Så det her kommer til at blive sjovt. Kom dig til den. Og der. Men vi skal ind til Forgotten Islands. Kom så, lad os gå ned og grinde noget tid. Jeg sidder fast. The power of darkness has been unleashed. Hvad fanden er det? Nå, det var ikke noget. Men det behøver vi ikke mere. Nej tak. Men hvad fuck står lige der? King of Bounty. Det er ikke. En Bloxfruits er lige spawnet i gamet. Det skal jeg se. Med det samme. Er det ikke noget med, at også skulle ligge der, eller hvad? Men lige det er hen ved Graveyard. Det er enten ved Haunted Ship, eller jeg tror det er hen ved Graveyard, det her. Jeg tror det er lige nu hen ved Graveyard. Så vi kan se min inventory, så har jeg en Gravity, en Blizzard, en Phoenix, en 2 Spiders, en Love og 2 Crakes og en Magma. Og 2 Ghost og 2 Barriers og... Nej, Bloxfruits, de er spawnet. Okay. Og så en Rubber og Diamond, Dark, Sand, Ice, Falcon, Flame. Og så en Spike, Smoke, Bomb, Spring, Blade, Spin, Rocket, og så har jeg alle mulige andre ting også. Jeg har lige spildt min tid på at flyve hele vejen dernede af, og så en fucking... Nej, undskyld. Så en frugt lige spawnet, mand. Oh my god, det her, det er ikke fair. Det her, det er slet ikke fair, mand. Nå, men heldigvis skal jeg nok prøve at level op, så kommer jeg i Dirt Sea. Og hvis I ikke ved hvad det er, så er det en sea, hvor der er virkelig mange høje bounty-spillere. Og hver gang på at trade et eller andet godt, så får man altid gode trades tilbage. Og i Second Sea, der kan man bare ikke finde trade så meget. Og det her lille, hvis I kigger ned på den der light, så reserverer det logo, som er hernede ved min Darkstep Midnight Black Flintlock sted. Så resumerer det der. Nej, hvad fuck gjorde jeg lige? Så tog jeg en... Oh my god. Jeg tog den lige af. Oh my god. Altså, det er ret fedt. Et dødninghoved. Eller et helvedehoved. Sådan, det her vi er Forgotten Islands. Vi gider ikke falde ned. Så tager vi lige Waterfighters. Så det her, det er lidt... Okay. 10.000. 14.000. Altså det her, det kræver på, hvor meget jeg kan lide at spille det her spil. Jeg spiller det ret meget. $3.000. Fedt, mand.
Tænk, hvis det var rigtigt, så havde jeg bare brugt mine penge på at købe Robux. Sådan. 5 levels kan nå en ny quest, og den hedder Tilted Keepers. Det er ret fedt. Kom så. Så guys, jeg stopper ikke videoen, før jeg er kommet i Dirt Sea, og hvis jeg ikke er, så sker det her. Så like og subscribe, hvis I ikke vil være den, der får den der svær lige i hovedet. Hvis jeg ikke kommer i Dirt Sea, imens den her video kører. Så husk at like og subscribe til min YouTube-kanal. Hvorfor gjorde jeg lige det? Lavede jeg en ny quest? Guys, det er typisk mig nogle gange. Jeg er lidt her. Sådan. Oh my god, hvorfor laver jeg helt en ny quest hver gang jeg lige dræber sig? Guys, det er typisk mig nogle gange, når jeg spiller det her spil. Jeg har ikke en brain så meget, når jeg spiller det her spil. Det der gad jeg ikke vil tage mig af. Jeg ved ikke, hvor jeg kører op. Jeg kører nok ind til månen eller et eller andet. Kom så, lad os bare grind indtil vi er i Dirt Sea. 30 levels mere, jeg er i Dirt Sea. Så lad os prøve at komme i Dirt Sea så hårdt vi kan, guys. Sådan. Nej, for helvede, der er 3 Sea Soldiers, jeg mangler at dræbe. Jeg har ikke nogen gange. Nogle gange har jeg bare ikke, guys. Upsi. Ej! Nå jo, jeg mangler stadig 2. Altså guys, nogle gange er jeg lidt ude af mit hoved, når jeg gør de her ting. Fordi så tænker jeg er færdig med questen, jeg har dræbt en, jeg er færdig med questen, jeg har dræbt en mere, jeg er færdig med questen, jeg har dræbt en mere, jeg er færdig med questen. En mere, så er jeg færdig med questen. Og jeg mener... En mere quest, så er jeg færdig. Se, nu har jeg levelet op.
Sådan, lad os dræbe de her waterfighters. Hvor er de henne? Nå, der. Sådan. Og nu er jeg på 2.100.918 millioner. Så nu skal vi bare grinde. Så husk at huske. Fedt, mand. Okay. Så løber jeg lige op her. Tid til at finde en ny quest. Og skal de jo selvfølgelig skal altid have pengene hernede. Waterfighters. Kom så, lad os gøre det her. Kom så, kom så, kom så, kom så. En mere, og så kan jeg, og så level jeg jer op. Jeg synes, jeg giver meget skade lige nu. Jeg ved ikke, hvem jeg kigger på. Du skal ikke stå og kigge på mig bagfra. Og du skal heller ikke prøve at slå mig bagfra, hvis du vil. Det er din quest-giver. Din lille quest-giver. Fedt, mand.
Du skal ikke slå efter mig, okay? Så jeg skal bare dræbe 3 mere, for så kan jeg få min nye quest. Og guys, min nye quest kommer til at være hernede af. Det, kan I se der, hvor min mus kigger? Det er der, hvor den kommer til at være den quest, jeg skal lave efter. Og jeg mangler 1 level, for at jeg kan lave den. Sådan, nu kan jeg lave den nye quest. Og guys, den nye quest, det er en boss. Den hedder Tidekeeper. Hedder den Tidekeeper eller Tidekeeper? Jeg ved ikke, hvad den hedder, jeg er også ligeglad. Så lad os flyve ned til den. Håber jeg ikke, der kommer en sea beast op. Og guys, hvis I ikke ved, hvad en sea beast er, inden jeg går derover, så er sea beast sådan en der kommer op og dræber folk meget. Og den har 20.000 liv, og man skal dræbe den, for så får man sådan masser af penge. Så ja, det er derfor, jeg passer på. Jeg vil ikke dø. Og en sea beast, du kan kun summon en sea beast, når du har sådan 30 millioner bounty heroppe på. Det her bounty hånde, og det her, det er alles bounty. Og mit bounty lige nu er ikke højt. Så nu flyver vi dernedad. Håber jeg, han er her. Nej, han er her ikke, mand. Hvorfor kunne jeg gøre det her? Og så det her, det er en premium. Jeg tror, det er den premium chest. Ja, det var 6.000, der var i den. Lad os lave en ny quest. Den her, den er jo meget. Der var ingen, der var der. Så fik jeg lige flere penge. Så lad os lave waterfighter. Nu kan jeg lave alle quests her i den her island. 15 level, så er jeg level 1500. Okay, det her, det... Åh nej. Undskyld mig, hvad fuck er du? Undskyld mig, hvad har jeg sagt? Du må være her. Nej, nu må jeg fandme det. Ja, jeg tænker nok. 300. Bro, ham jeg skader mig fandme ikke. Det er altså sjovt. Han kan ikke skade mig, men jeg kan godt skade ham. Og kom her, du. Fandme. Giv mig det bounty. Han gav mig ikke skade ham der. Det var derfor, jeg fik hans bounty, guys.
Har du lyst til at PvP mig igen? Åh, for helvede! Nej, han kunne godt dræbe mig, men jeg vil ikke dræbe ham. Jeg vil bare gerne queste. Det ser ud som om ham der havde 8000 liv. Jeg har også en Buddha, men jeg gider ikke bruge den. Og guys, vil I vide hvorfor jeg siger at jeg har en Buddha? Ikke på grund af at jeg ikke har den i inventoryen, men på grund af at jeg har en permanent Buddha. Som det her det er en Buddha, og jeg har permanent version af den, så hvis jeg kommer til at spise en dårlig frugt, kan jeg bare ikke købe den anden gode frugt, der er permanent. Kom så. Okay. Sådan. 3 levels mere, så mangler jeg 20 levels for at komme op i dirt i 3. sø. Kom, lad os dræbe det første quest, man får, når man lige kommer til islandet. Sea Soldiers. Sådan, lad os dræbe nogle flere. De kan ikke skade mig mere. Så nu ved I, hvad jeg kan gøre. Midnight Blade. Kun Midnight Blade skal jeg dræbe folk med. Aha, Midnight Blade. Og så Midnight Blade. Ja, 20 lavet med, så har jeg portal opening. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Selvfølgelig. Kom, lad os bare blive ved med at tæve dem. Sådan. Og så skal jeg lige enable PvP, så hvis nogen prøver at dræbe mig, så skal I bare vente, hvad der kommer. Folk, de skal bare vente, hvad der kommer, når jeg kommer efter dem. Den havde jeg allerede dræbt ham her. Sådan en mere til at dræbe. One more to go. Yeah, baby. Så lad os tage nogle water fighters. Jeg har ikke tid til dig. Det er komme her også. Jeg kan bare finde gode chests med mange penge. Jeg kan ikke finde dem, jeg skal... en bacon. Men jeg skal nok ikke PvP.
Kom, så lad os dræbe dem her. Ui. Sådan. Jeg vil bare have meget liv nok til, at den kan dræbe mig. Kom, lad os gå efter flere folk. Kom, så lad os gå i gang med at dræbe ham. Okay, det kunne jeg ikke. Sådan. 2 more to go. Yeah, baby. Så tager jeg lige dem. Der. Lad os lige se, om han er kommet, ham der Tidekeeper. Håber jeg sandelig, han er. Undskyld mig. Hej med dig. Jeg får lyst til at... Han skal aldrig skade mig. Han skulle aldrig have skadet mig. Ja, lad mig tage de bounty. Hvad kan du lave nogle move på mig, du? Er vi glade? Nej. Vi er ikke glade. Og han er her stadig ikke. Jeg vil ikke med ham her mere. Men jeg gider ikke enable PvP, når han er afgået. Sådan.
talt meget lige nu. Jeg er bare ret stille. Men det her Blockburst er virkelig meget sjovt. Drop et like eller subscribe til min kanal, hvis det er, guys. Hvorfor 4? Nej, hvorfor 4? Nå, det er ikke lidt lige meget. Jeg tager dem alle sammen på Blockburst alligevel. Vent lige! Min stats er på et samme level som jeg er. What the fuck? Det der gav ret meget mening. Jeg håber, der snart går 2 timer, så jeg kan spille en fruit, mand. Jeg tager lige waterfighter igen. Au! En lille lort. Det ved jeg ikke. Så lad os lige prøve. Sådan, der skete ikke noget der. Alright, det er sjovt. Og grinde lidt. Okay. Hvor fanden er jo henne? Nå, der er jo. Og guys, I tænker nok, hvorfor grinder man light hele vejen til Dirt Sea? Nå, men det er på grund af, light er min klassiske frugt. Den er ret god. Og I tænker helt sikkert også godt, Markus, hvorfor bruger ikke de legendary eller spise sammen? Det er lidt bedre. Det hele handler heller ikke om rarity, guys. I skal tænke, det handler ikke om bedste ting, det handler ikke om mindste ting, det største ting. Det handler bare om at lave de ting, man kan lide, og få de ting, man kan lide. Man behøver ikke hele tiden de bedste, man skal bare have de ting, man kan lide. Okay? Så jeg synes light fruit, det er min klassikerfrugt. Det er ligesom en klassikerfrugt til mig. Så vi grinder bare med den. Hele vejen til max level, og det er level 2600. Og det er måske det problem at grinde op til, for det retter det meget, så vi skal grinde. Ui! Ej, hvad laver jeg? Hvorfor? Jeg skyder ud af ingenting. Okay, det er ikke min skyld, at jeg har det her. Let's go. Og jeg laver bare min Blockthrough lidt op, så tænker folk, men det måden ham her, han gør sig virkelig god. Ja, jeg prøver at gøre mig så god jeg kan. Men hvorfor kigger jeg derinde? Lad os kigge på de flotte frugter i stedet for, imens jeg healer. Altså den her synes jeg er ret fed. Altså den er ikke fed overhovedet. Den er ret dårlig i moves. Den er ret god i moves, den er ret dårlig i moves, den er ret okay god i moves. Ikke så god. Den her er virkelig god. Altså sammen med alle de andre frugter. Nogle er ikke gode, nogle er. Det er på grund af, at jeg ikke har testet ud flere moves fra de frugter, jeg har brugt. Det er så irriterende, når jeg ikke kan grinde. Nå, jeg havde allerede grindet.
Men det hvorfor sagde jeg også 15 levels sidste gang? Jeg mente altså, nu mangler jeg næsten 15 levels, altså. Kom over. Whoopsie. Negator, det er okay. Negator, det er okay. Se, nu har jeg 2.355.000 næsten. Jeg ved ikke hvad. Så guys, hvis I godt kan lide at lave gachas, så skal I nok vente og spare lidt op med gachasene, for de er ret dyre. Men hvis man er first, så er det ikke så dyrt. Så hvis du er i second sea, blockfruits eller et eller andet, så synes jeg det bedste er, at du skal save dine penge. Wait. Det er hyggeligt. Okay. Minut. Kom så, vi dræber ham. Og guys, jeg kommer til at grinde i lang tid i den her video, fordi at jeg skal videre. Jeg skal de der 15 levels mere, først de der 15 levels, så kan jeg komme op. Så vi skal bare have 15 levels mere, så er jeg den level. Sådan. Vi er allerede færdige med den quest, så vi skal have en ny. Water fighter. Så nu skal vi bare fighte nogle water fighters og level up 15 levels mere, for så er jeg kommet til den stærkeste sea i hele Bloxfruits Third Sea. Sådan. Lige nu vil jeg sige, at jeg grinder ret hurtigt med den her frugt. Fedt, mand. Lad os level op lidt mere, så vi kan komme i Dirt Sea. Jeg skal bare dræbe nogle flere, og så kan jeg komme i Dirt Sea. Og der er nogle rygter om, at når man spiller gachas i Dirt Sea, så får bedre luck. Det tror jeg ikke rigtigt.
Jeg tror lidt på det, men ikke så meget, så jeg vil gerne teste det, når... Men bare rolig, guys. Jeg kommer til at teste det uden for kamera, så I kan ikke se, hvad jeg får. Men bare rolig. Jeg skal nok sige det til jer i næste luxury video, hvor jeg grinder i Dirt Sea. Men jeg slutter ikke videoen nu, for jeg skal lige grinde ind til level 1500, inden jeg slutter den her video. Wee! Wee, wee, wee! Okay. Jeg kan ret meget level op i det her spil og få ret mange penge, for det er skide sjovt. Okay, hvor er jeg hen? Hvad skal jeg? Nej, der skal jeg ikke hen. Hvor er den sidste warfighter, jeg kan dræbe? Her er den. Så jeg gider godt dræbe den. Yeah! Et level. Lad os se, om jeg kan lave quest nu. Fordi jeg vil rigtig meget gerne lave questen. Nå, han er dernede. Hvis I kan se den lille fyr, der står dernede, så er det ham, vi skal dræbe. Please ikke spawn en sea beast, imens jeg sidder og leger med den her boss. Okay. Jeg gætter ikke, der er nu. Okay, nu er det tid til at lege lidt. Ej, det var et forkert sted, jeg legede med. Ham her er meget liv. Og ham her kan skyde. Ham her. Men det... Fuck nej. Det er Sea Beasten. Au, for helvede. Det bliver umuligt at dræbe ham her, når der er en Sea Beast her. For det Sea Beast, det er så skide irriterende. Oh fuck. Jeg har seriøst... Jeg har næsten ikke noget. Please. Nej. Au. Hvorfor bliver jeg helt skadet? Jeg havde det, så døde jeg til en Sea Beast. For pokker. Hvor er den henne? Hvor er du henne? Hvor er den henne? Jeg skal... Hvor er det ejne? Der er den. Dum Sea Beast. Skal vi tro, kan bare sidde der og have fred og ro. Jeg tror, jeg kan have her fred og ro, så kommer jeg bare. Er det bare mig, eller føler jeg, at Sea Beasten kommer op for at beskytte ham? Ja, jeg tror, jeg tænker det samme som dig. Whoop. Nej, det kunne den også. Håber jeg ikke mere. For. Kom tilbage. Oven henne. Der. Okay, den der skal jeg... Jeg tror bare, jeg skal lave moves på den her boss, men den her boss gider jeg ikke engang. Helvede. Hjælp mig. Men jeg kan ikke flyve hurtigt over hovedet, mand. På grund af ham her, jeg synes, skal skade mig. Kom her. Hvis du rigtig gerne vil skade mig, din lille lort. Se hans liv, han er meget low. Nej, det fandme ud af jeg ikke det der mere.
Du ser, nu kommer du her, du. Ej, du er så irriterende, mand. Se hvor meget jeg ikke kan flyve på grund af ham. Jeg vil lige være død på grund af en bange. Men. Yes, mand. Endelig. Mit liv er så low, mand. Mit liv er meget low lige nu. Okay, nu har jeg fuld liv og fuld shield. Vent lige, en Blockburst er spawnet i gamet. Hvordan kan den allerede... Vent lige, er det bare mig, der er gået 45 minutter her? Og jeg følte ikke, det var en time 45 minutter, det der var. Hvis den despawner igen, ikke, så bliver jeg så sur, at jeg ikke gider at spille det der. Altså. Men altså, hvad er det her? Jeg røg en forkert vej. Det var en forkert vej der. Hvor er jeg henne? Jeg skal derhen. Hvordan fanden kan jeg flyve overhovedet, mand? Hvad er der galt med det her? Jeg følte ikke det der 500 meter væk. Jeg håber bare frugten ikke despawner. Jeg håber bare frugten. Jeg er ligeglad med despawner. Jeg håber bare frugten bliver god. Men den er hen ved Ice Castle. Jeg tror, den er faktisk derhen af. Den der island derhen, den er så lille bitte, jeg kan ikke engang se den. Men i der 3, så jeg må ikke kigge, tror jeg. Jeg vil ikke kigge, for det så føler jeg snyder her. Wow, ja. Men i fuck. Okay, hvor fanden er den henne? Nå, den er derhen. Er I klar? For at se, jeg har fået en mere gummifrugt. Jeg filmer. Nå, hvis I hører det, så ved bare den første kæreste. Lad os komme tilbage i videoen. Jeg fik en gummifrugt. Hvorfor går den island hen? Den er lige derovre af. Det er ligesom Supersonic det her. Jeg kommer bare med Light Strike her, og så er det mig, der er lige her, hvor jeg lyser. Det er ligesom Supersonic. Og hvis I ikke har set Sonic film, hvis I ikke har set Sonic 2 eller Sonic 3, så synes jeg, I skal ind og se den, fordi hvis I vil gerne se Supersonic eller Sonic, så skal I se det. Hvis I kan høre det, er det bare min lillebror. Hvordan falder jeg hele tiden, mand? Det er så irriterende. Tak for det. Sea Soldier. Nå jo, Sea Soldiers er helt dernede. Let's start the quest. Come on.
Ja. Ja. Men hvis I ikke kan høre i hvad der sker i baggrunden, så synes jeg, I skal mere høre på, hvad jeg laver. Men hvis I kan høre det, så har jeg sagt, så er det min fars kæreste og min lillebror. Og guys, husk, på 10.000 subscribers, så laver jeg en face reveal video, hvor jeg laver face reveal på 10.000 likes. Så skynd jer og subscribe, for jeg mente ikke like, jeg mente subscribe. 10.000 subscribers, please, det vil jeg gerne have. Sådan, så lad os gøre det. Sådan. Nå, men hvis I kunne høre det, så var det var det min far, der sad i baggrunden. Men hvis I ikke kunne høre det, så ja, så er det fint. Så skal I bare lytte på den her gode video. Og det var hurtigt, det der. Fik jeg ham dræbt virkelig hurtigt. Sådan. Der mangler... Jeg tror bare, der mangler... Ja, 11 levels, så er jeg kommet i den 3. sø. Så skal jeg lige lave Waterfighter questen igen. Så guys, jeg tror bare, jeg kun ser mig queste hele tiden. Du skal ikke slå mig med den der move. Nej. Det gør jeg ikke lidt til. Det gør det da en gang til. Nej! Helvede, nu stopper I. Hvor fuck er du henne? Det er jo. Det fandt jeg mig ikke i, at du gjorde imod mig, Waterfighter. Kom så.
Sådan. 10 levels mere, så kan jeg komme i den tredje sø. Og jeg skal bare finde min quest. Så skal jeg bare blive ved med at fighte de her waterfighters, eller skal jeg gå ned og fight sea soldiersne igen, mand? Jeg går ned og fighter sea soldiersne. Sådan. Nej. Lad mig nu gøre det her. Fedt. Jeg skal bare dræbe dem her 4 gange mere. Så kan jeg level op. Skal jeg bare level op. En mere skal jeg dræbe. Og hvor tror jeg? Og jeg ved ikke, hvor han er henne. Hvis jeg vil finde ham. Sådan. Jeg elsker Blox Fruit. Det er mit yndlingsspil lige nu. Og vi ved hvorfor. På grund af, at man kan lave så mange ting. Sådan. Det her, det er fedt, hvor... der. Sådan. Og guys, hvis I undrer jer, hvorfor det her har taget så lang tid, så er det på grund af, det er lidt svært at grinde, når man er høj level i det her spil, guys. Det er ikke helt sådan hurtigt at grinde. Også på grund af, der har været fruit notifiers og alle mulige ting. Og de ting. Jeg håber, at mine fruit notifiers i Dirt Sea bliver bedre. Sådan. Nu skal jeg level op 7 gange mere, for så er det Dirt Sea tid. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig så meget. Jeg har faktisk lyst stadig til at vise jer, hvordan jeg grinder i Dirt Sea, men jeg er træt, og jeg gider ikke at gøre det så meget. Jeg har siddet på min computer i noget tid nu, og alle mulige ting. Nu, når jeg grinder Dirt Sea, så skal jeg bare lige være lidt væk fra kameraet i noget tid og gå ud og få noget mad. Jeg har ikke spist noget hele den her morgen. Overhovedet. Ui. Nej, det var ikke det. Jeg skal have min Midnight Blade frem. Eller måske skal jeg lige prøve at gøre sammen med en flintlock. Det giver eddermame ikke meget skade. 100 skade hver gang. Og den her giver eddermame 200 skade hver gang. Så
Den her giver 1000 skade hver gang, og det er også grund af min mail her er ret høj. Gå væk. Tak. Så ja. Når jeg kommer i Dirt Sea, så tænker jeg lige at udforske lidt Dirt Sea og grinder måske lidt for at gå ud for noget mad. Og uploader den her video imens jeg gør spiser. Ja. Yeah. What the hell? Det var tæt på. Jeg er så tæt på at komme i Dirt Sea. Det bliver så fedt, når jeg er i Dirt Sea. Så den lader os lave nogle flere water fighters. Hvis I kan se på min level, er jeg level 1404, jeg ved ikke hvad. Sådan, jeg er level 1494. Og jeg mangler 6 levels mere, så er det tid til Dirt Sea, baby. Jamen altså. Mand. Så nu skal vi bare grinde, og så kommer vi til Dirt Sea. Det har været noget tid at grind her i Second Sea. Nu er det tid til at komme til Dirt Sea snart og grind der. Man. Jeg glæder mig så meget til det der. Jeg glæder mig så meget til at komme til Dirt Sea. Okay. Tæl lige, hvor mange gange jeg har sagt, at jeg glæder mig til at komme til Dirt Sea. Og I vinder ikke shoutout, hvis I siger det, okay? Jeg sagde bare, at jeg undrer ikke med at lave flere shoutouts. Måske på et tidspunkt vil jeg lave nogle flere shoutouts. Men på 50 medlemmer på min Discord server, så laver jeg min giveaway. Og lige nu har jeg 49, så jeg mangler bare en af jer. Så please, en af jer join min Discord server. Så har vi 50, så laver jeg min giveaway. Please. Husk at join. Så nu er det tid til at grinde lidt mere. Du skal gå ned. Du skal ikke være oppe i luften. Så nu er vi i gang med at grinde. Og som I kan se, så mangler jeg 4 levels for at komme i Dirt Sea, så jeg glæder mig så meget. Kom så. Det her bliver bare fedt. Jeg kan ikke sige andet end, det her bliver fedt at komme i Dirt Sea. Okay. I skal bare tælle, hvor mange gange jeg siger, fordi lige nu så kan jeg ikke selv huske, hvor mange gange jeg har sagt det. Ja, flyt bare din NPC.
Gå væk med dig, din... Jeg ved ikke hvad. Jeg bliver ret meget irriteret lige nu. Men det er også på grund af, at de her NPC'er, de er eddermame gode til at dræbe. Sådan. Nå, mig og min far, vi vidste bare, hvis I kunne høre det i forvejen. Alt det, hver gang jeg taler med nogen, eller visker med nogen ude fra min stue, eller inde i mit værelse, så er det min far og min fars kæreste. Det min lillebror siger, jeg ikke noget til. Jeg vinker bare lidt til ham. Jeg vinker bare til min lillebror, og så nogle gange, og så gav jeg et luftkys til ham sådan 3 gange, og så vinkede jeg bare og gik tilbage til min video der. Så nu skal vi... grinding. Se! Et level mere, så kan vi komme der i Dirt Sea. Vi skal bare komme i Dirt Sea. Nu! Jeg skal bare i min Dirt Sea nu, for jeg vil altså ikke tabe det her. Okay. Nej. Vi kan ikke bare gå ned og sige soldiersne, fordi der er tættere på at gå derhen ad. Giv mig de penge. Jeg glæder mig så meget. Eller jeg mener ikke sådan. Jeg glæder mig ret meget til at komme i Dirt Sea, kan jeg sige. Kaboom, kaboom. Og så har jeg jo ligesom Darkstep. Jeg har ikke vist jer det, men det, hvis I kender Darkstep, så kan jeg jo det her, det her, og så kan jeg også det her. Så hvis I allerede kender det, så kan I gå ind i Pirate Vision, og så skal I gå ind til en hemmelig NPC, som ligger henne ved siden af ved siden af en dør og en bygning. Og så står du vil købe Darkstep for 150.000. Jeg gider ikke, fordi jeg har den allerede. Ja, du er sandsynlig. Tid til at lige lave alle mine moves. Og så... Jep, det var ikke nok. Så kan jeg om lige det her. Jeg håber, jeg ikke kan komme i Dirt Sea. Jeg giver ikke op, indtil jeg har levelet op min ene level. Nu er det spørgsmål om tid, inden jeg kommer i Dirt Sea. Spørgsmål om tid. Jeg er glad af spændt lige nu. Altså lige nu er jeg glad og spændt, fordi jeg mangler et level til at komme i Dirt Sea, men... Kom så, du kan godt. Vent lige. Jeg skal bare dræbe en mere NPC, og så kommer jeg i Dirt Sea. Det bliver nemt. Jeg bruger bare min Midnight Blade. One more to go. Og så den sidste NPC skal jeg dræbe. Sidste NPC. Congratulations for reaching level 1500. Way to go to the next world. Save and talk to the NPC jailed in Colosseum. Save and talk to him? Men hvad?
Jeg kan ikke engang tage direkte. Jeg kan godt tage direkte til Dersey, men jeg vil altid lytte til, hvad de siger, når de taler til mig. Guys, jeg er så glad lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Men guys, jeg har endelig ramt. Jeg har endelig ramt level 1500. Tillykke til mig. Og jeg slutter ikke videoen med det samme, fordi at jeg skal lige overtage med ham der. Sjæle ting. Men det er så sindssygt. Jeg troede aldrig, jeg ville nå så langt. Så sindssygt, mand. Jeg tror, jeg har filmet i en time, guys, men prøv lige at kigge på, hvor dejligt der er nu. Tænk på, I har set mig grinde en time og komme i Dirt Sea. Det tror jeg, I alle vil have set mig. Og bare så I ved, Kolosseumet er den gule bygning helt derovre. Så lad os lige tage hen til denne her. Vi skal ikke hen herhen i, eller derhen. Vi skal hen hertil. Så vi kører derhen imod ad. Og jeg taler ikke om hernede, jeg taler om her. Men der er en NPC, jeg skal save og talke til. Hvorhenne? Jeg er ikke Kolosseumet. Jeg er ikke Kolosseumet. Og der er min 6000. En friendly 1v1 venlig er han fanget hernede nogle steder. Men der er nogen, der er fanget her. Hvad fuck er det? Venlig. Redhead. Jeg skal... Der er ikke... Nå, det var dem, der blev talt om, jeg skulle befri. Hvordan befrier jeg dem? Vent lige. Okay, men... Guys, tak for at se videoen. Jeg gider ikke at filme mere. Tak fordi I vil se mig. Kom i level 1500 og få 2 millioner point 600 point næsten 700 point 114 millioner. Så tak fordi I så videoen. Vi ses. Håber I har det godt. Vi ses.